På Nordnets månedsopsparing kan man købe aktier gratis. Gratis! Med Nordnets månedsopsparing, der kan du sætte din opsparing på autopilot, så du ikke engang behøver at logge ind for at investere. Man kan investere for helt ned til 500 kroner om måneden, og beløbet det kan frit ændres måned til måned, hvis man har lyst til det. Mit navn er Kasper, og i den her video der vil jeg forklare, hvordan Nordnets månedsopsparing fungerer, og hvilke fordele, begrænsninger og ulemper den har, så du kan finde ud af, om den er noget for dig. Videoen den bliver bragt til dig her på Økonomichefen, stedet hvor du bliver chef over din økonomi, i stedet for at den er chef over dig. Denne video er ikke sponsoreret af Nordnet, men hvis nogen fra Nordnet sidder derude og kigger med, så er I velkomne til at kontakte mig. I kan enten skrive eller ringe. Faktisk kan I ikke ringe til mig, fordi mit nummer kan ikke findes nogen steder, men I kan i hvert fald skrive til mig, fordi det er noget virkelig god gratis reklame, I kommer til at få nu her. Måske. Nordnet er en handelsplatform, hvor man kan købe og sælge aktier fra hele verden. Månedsopsparingen på Nordnet det er en bestemt type konto, som alle kan oprette gratis. Månedsopsparingen fungerer på den måde, at du sætter en automatisk månedlig overførsel op fra din bank til din månedsopsparing med det beløb, du ønsker. På månedsopsparingen vælger du så, hvad der skal investeres i, og den handler så ind for dig automatisk en gang om måneden. Den handler altid ind den 5. i hver måned, medmindre det er weekend eller helligdag, hvor handelsbørsen har lukket. I så fald køber den ind den førstkommende hverdag efter den 5. Du vælger helt selv, hvor meget den skal købe ind for, men står der ikke penge nok til at udføre dit køb den 5., så køber den intet. Du skal derfor sørge for, at det beløb, du overfører fra banken, minimum svarer til det beløb, du har tænkt dig at investere med månedsopsparingen. Dog kan beløbet, der købes ind for, variere med op til 10%. Det vil sige, at sætter du den til at investere for 1000 kroner om måneden, så bliver den reelle investering altid et eller andet sted mellem 900 kroner og 1100 kroner. Vil du derfor maksimalt investere for 1000 kroner, så skal du i stedet sætte den til 900 kroner. Det betyder, at den altid vil investere for et eller andet sted mellem 810 kroner og 990 kroner. Grunden til, at det varierer med 10%, det er, at du på Nordnet ikke kan købe halve værdibeviser. Og det vil sige, at den prøver altid at ramme så tæt som muligt på det beløb, du har tastet ind. Nogle gange der er det lidt over, nogle gange der er det lidt under, fordi priserne de hele tiden svinger lidt op og ned. Forhåbentlig mest op. Forskellen på at spare op i kontanter og i aktier, den kan være utrolig meget større, end langt de fleste er klar over. Sparer man f.eks. 1500 kroner op hver måned på sin bankkonto i 20 år, så kan man forvente at have 360.000 kroner i opsparing, når de 20 år er gået. Investeres pengene derimod, så vil de historisk set gennemsnitligt kunne have vokset 7% per år. Hvis du gerne vil vide, hvor de 7% kommer fra, så har jeg lavet en video, der forklarer det lidt mere i detaljer, som du kan se heroppe. Man kan nemlig ikke bare investere i hvad som helst, og så forvente et årligt afkast på 7%. Men på grund af de 7% gennemsnitligt årligt afkast, vil man ikke længere kun have 360.000, men derimod 765.898 kroner sparet op. Altså mere end det dobbelte, og med en forskel på over 400.000 kroner. Overskuddet efter de 20 år er altså mere end det, man selv har smidt i. Det kunne sagtens gå hen og betyde, at man i stedet for at kunne købe et hus til 1,8 millioner, så ville kunne købe et hus til 3,8 millioner. Uden banklån. Sættes opsparingen op til 3500 kroner om måneden, så vil tallene i stedet for være 840.000 kroner uden investering og 1.787.096 kroner med investering. Altså en forskel på 947.096 kroner, det vil sige næsten 1 million. Hov, nu er jeg millionær! Normalt så betaler man et gebyr for at handle med aktier. Dette beløb kaldes kurtage, og på Nordnet der er kurtage 29 kroner, hver gang du køber eller sælger for under 29.000 kroner ad gangen. Handler du for mere end 29.000 kroner på én gang, så er kurtage 0,1% af det handlede beløb. Men ikke med Nordnets månedsopsparing. Der er kurtage nemlig 0 kroner, når man køber. Når man sælger, gælder de normale regler for kurtage, så det er altså kun, når man køber, at det er gratis. Men det gør ikke så meget, når man kun skal betale kurtage, når man sælger. Det skal jeg nok forklare lidt nærmere senere i videoen. Hvis videoen er brugbar, så må du meget gerne klikke på like-knappen her nedenunder. Det hjælper kanalen helt utrolig meget mere, end man lige skulle tro. Det virkelig smarte ved månedsopsparingen, det er, at man kan komme i gang som ny investor, uden at have sparet nogen formue op i forvejen. Vil man f.eks. investere 500 kroner uden Nordnets månedsopsparing, så vil det hver måned koste 29 kroner i kurtage. Det er 5,8%, hvilket sagtens kan svare til et helt års forventet overskud på aktier. Det vil sige, at hver måned man investerer 500 kroner uden Nordnets månedsopsparing, så mister man potentielt et helt års indtjening. En anden måde at se det på, det er, at det svarer til, at man starter et år bagud. Lad os sige, at man sparer 500 kroner op hver måned i 10 år. Uden Nordnets månedsopsparing, der vil det koste 3.480 kroner i købskurtage. Men med månedsopsparingen koster det, you guessed it, 0 kroner. Når man engang vil sælge igen, så opnås den mindste kurtage på 0,1% ved at sælge for minimum 29.000 kroner ad gangen. Derfor er månedsopsparingen også helt tydeligt tiltænkt som en langsigtet månedsopsparing. Det
ja, den er sig selv. Den er tiltænkt som en langsigtet opsparing. På lang sigt vil man nemlig relativt nemt kunne spare mere end 29.000 kroner op, og dermed ikke betale unødvendige penge i kortage, når man engang vil sælge. At investere langsigtet minimerer også risikoen for tab og øger effekten af renters rente, der får dine penge til at vokse hurtigere og hurtigere. Hvis du gerne vil vide mere om, hvordan renters rente fungerer og hvor mange penge det kan betyde for dig, så kan du prøve at klikke på den video, der er heroppe. Den handler om det. Ønsker du på et tidspunkt at stoppe din månedsopsparing eller sætte den på pause, så er det også gratis. Ligesom det også altid er gratis at oprette den igen efter en pause. Det er dog ikke alt, man kan investere i på månedsopsparingen. For eksempel kan man ikke investere i enkelte aktier. Man kan derimod kun investere i børshandlede fonde. Det kan være enten danske fonde fra investeringsforeninger eller udenlandske ETF'er. De danske fonde har højere årlige omkostninger, men beskattes mere fordelagtigt end de udenlandske ETF'er. Hvis du gerne vil vide mere om fordele og ulemper ved investeringsforeninger og ETF'er, så har jeg også lavet en video til det, som du kan se heroppe. Hvis du går i banken og beder om vejledning til, hvilke investeringsforeninger du skal vælge, så skal du være forberedt på, at de højst sandsynligt godt kan være biased. Bankerne har nemlig ofte samarbejder med investeringsforeningerne, og vil derfor potentielt have en tendens til kun at anbefale dig investeringsforeninger fra den pulje, de selv arbejder sammen med. Det kan sagtens være fint, men du skal bare være opmærksom på, at der altså findes mange flere forskellige investeringsforeninger, end dem din bank måske lige anbefaler. Grunden til, at jeg kaldte det begrænsninger frem for ulemper, det er, at der er rigtig meget, der tyder på, at det for langt de fleste mennesker er bedre at købe fonde, end det er at købe enkeltaktier. Så det, at man kun kan købe fonde på månedsopsparingen, er ikke nødvendigvis en ulempe. Her taler jeg om passivt forvaltede indeksfonde med lave årlige omkostninger, og altså ikke aktivt forvaltede fonde. Hvis du gerne vil vide mere om passive og aktive fonde, og hvad de betyder for dig, så kan du klikke på det link, som jeg har klikket på heroppe. Udover at du kun kan investere i fonde, så kan du med Nordnets månedsopsparing også maksimalt vælge op til 4 fonde at investere i om måneden. De kan dog frit ændres fra måned til måned, hvilket er gratis. Vælger du 4 fonde, vil månedsopsparingen som udgangspunkt fordele pengene med 25% i hver fond. Den her fordeling den kan du dog også frit ændre på, som du har lyst til, og det er også gratis. Det eneste, der gælder, det er de fonde og den fordeling, der står indtastet den 5., når ordren eksekveres. Man kan som udgangspunkt kun have 1 månedsopsparing per person. Dog kan man faktisk godt have 2. Hvis den ene er til pension. For et pensionsdepot gælder nogle særlige regler. For eksempel kan man her investere i internationale fonde, som ikke handles på nogen børs. Blandt andet Nordnets egne nordiske fonde, som ikke har nogen årlige omkostninger. Udover det er der på et pensionsdepot også en anden slags beskatning. Men for frie midler, der kan man kun have 1 månedsopsparing, og den er i danske kroner. Køber man derfor udenlandske ETF'er, så vil der på trods af den gratis kortage på 0 kroner, stadig være et gebyr for veksling af valuta på 0,5%. Det kalder man et spread. Spreadet er altså ikke noget, der betales årligt, men derimod hver gang, der veksles mellem valuta. Det sker både, når man køber og når man sælger, og hvis man f.eks. får udbetalt udbytte fra en udenlandsk ETF. Det sidste her er klart en ulempe, hvis man gerne vil handle med udenlandske ETF'er. Hvis du gerne vil vide, hvordan du skærer yderligere ned på dine omkostninger, så har jeg lavet en video heroppe, hvor jeg sammenligner priserne på de 2 mest populære danske investeringsplatforme. Jeg har også lavet en video, hvor jeg viser, hvordan man helt konkret opretter en månedsopsparing og sætter den op, og den har jeg linket til i slutningen af den her video. Hvis den her video var brugbar for dig, så er jeg glad for, at jeg lavede den. Du er altid velkommen til at skrive en kommentar, hvis det er tilfældet. Det vil jeg sætte meget pris på. Jeg håber, du vil se med her på kanalen fremover. Du kan også finde økonomichefen på Instagram. Husk, penge kan ikke gøre dig lykkelig, men de kan betale din husleje. Nordnet, det var så lidt. Vi ses på internettet.